Jeg hedder Lukas. Jeg går på Vis skole, og jeg har lavet en læremaske. Det er, når solen kommer her i foråret, at planterne vokser. Og det vidste man også i bronzealderen, så derfor var solen det allervigtigste. Og det var altså det, man tilbad. Ja, det må hun også gerne, ikke også? Øj, der var mamma. Hvad er det, vi skal tage? Udsigten her ud over Victoria. Vi kan bare kigge ud over for sejlen. Jeg tror, at jeg laver noget hav, og så kan jeg måske lave en farve. Der er hun fløj ud fra sit skjul, når blev sulten. Menneskene var bange for uhyre, og de var glade for, at dragen lod menneskene være i fred.